Det er sådan nogle fattige tabere og sådan noget. Det skal vi finde ud af. Halløj! Vi er fra fjernsyn. Nej. Det er bare det nye universelle sprog, men der er ikke så mange, der har fundet ud af det endnu at tale Jens. Altså at tale flydende Jens. Og jeg tror, hvis flere mennesker talte Jens, ville alle kunne forstå hinanden egentlig meget bedre. Kan du godt tale noget, Jens? Ja, det, altså, lige nu taler jeg Jens for eksempel. Flydende Jens. Skal vi smutte ud i køkkenet og få sat nogle kartofler over? Linus, så står du og moser. Lige nu står jeg og moser kartofler til den her fantastiske ret, der hedder ketchup, som vi skal have. Ja. Og vi har faktisk tænkt os, at I skal være med til at lave den. Hvad skal jeg få? Altså man kan sige, at det der nok gør ketchup til ketchup, det er jo, at det former sådan en fedtmule, ikke? Det skal så ligne en fedtmule, eller hvad? Det ser faktisk ikke særlig stærkt ud. Nej, det er jo så tydeligt. Du får bare lige den stærke, så. Ja, hvad siger du til det? Er stærkt? Så er det her, du lagt en stykke chili på. Jeg så, han lige rakte ud før. Hvad er det i filmen her? Gjorde et eller andet. Totte, jeg slår dig ihjel. 3-2-1. Tjener I sådan cirka nogenlunde mange penge på at synge og rappe og sådan noget? Altså sådan cirka nogenlunde ikke. Hvis vi var den samme person, der tjente de penge til sammen, som vi tjener hver for sig, ikke? Så kunne det godt være, at vi ville synes, at det var meget fedt. Altså forstået på den måde, at så kunne det godt være, at altså kunne vi lige tage et smut til Tyskland og købe billig øl eller et eller andet. I har lavet en sang, der hedder Lortesang eller sådan noget. Ja. Hvordan kom I på at lave en sang om lort og røvhul og bakterier og sådan noget? Det er fordi vi en dag sad og tænkte over, altså når man nu har spist en dejlig portion ketchup, altså hvor bliver den så af? Altså hvis man kunne undgå det der med, at den skulle ned i toilettet, sådan så man bare kunne beholde den og gøre nogle andre ting med den. Hvis man har en lort, jamen, så har man faktisk en ven for livet, ikke? Som kommer igen. Ja, og man går heller ikke for sine venner, bare fordi de lugter lidt. Kør den, Totte. Earthquake. Er I sådan rigtig slemme hiphopper? Jeg tror måske, vi er nogle af de sødeste hiphopper i Danmark. I hvert fald sikkert i København på mange punkter. Og det er rigtigt, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Ja. Det kan man se i videoen. Godt. Tak, fordi I havde tid. Jamen, tak fordi I har tid. Ja, selv tak. Tænk om I lige gad hjælpe med opvasken noget. Det er også sådan lidt. Nej, men vi mangler lige nogle. Vi har der nogle havgrundspakker, vi ikke lige har fået læst. Man har også altid lige sådan 4-5 Garfield-vitser, man lige skal ringe rundt til vennerne og fortælle. Især på sådan en søndag. Ja.